Så er der te, skattepiger, værsgo, fast! Skat op! Now work! Subscribe! I aften byder sanger Sigmund Trondheim indenfor til middag. Sigmund blev kendt i den brede befolkning, da han sang sig til semifinalen i X-Factor i 2018. Og han fortsatte med at slå sit navn fast, da han stillede op til Dansk Melodi Grand Prix i 2019 med sangen Say My Name og kæmpede sig til en flot tredje plads. Men Sigmund slog for alvor sit navn fast, da han deltog i reality-programmet Divaer i Junglen. Jeg går all in på make-upen. Det er det, jeg kan, og det er det, jeg vil vise, at jeg er en performer, model, everything. Sigmund, han er en spredbasse. Jeg tror, Sigmunds indretning er som et ungt menneske. Altså ikke super mange ting. Jeg vil sige, at jeg er måske lidt minimalistisk sådan for tiden, fordi jeg lige er flyttet ind. Jeg har ikke så mange materialistiske ting. Jeg tror, at Sigmunds indretning den afspejler hans personlighed. Der er masser af farver og mønstre og masser af nussepusse ting rundt omkring. Ja, det er så min lille selvhøjtidlige tempel og kronen, jeg vandt. Pause, der er i Divaer i Junglen. Når man kigger på Sigmund, så er det som om, at det hele er en lille smule overdrevet, måske endda lidt overgearet. Det kan jo sagtens være, at det spiller sig ind i den måde, han har indrettet sit hjem på. Så har jeg jo en kæmpe banner. Jeg har faktisk lige fået den tilsendt i dag, og så tænkte jeg da, at jeg stiller den op i stuen, fordi jeg er glad for mig selv. Det er jo et banner, jeg vil have med ud til koncerter, jeg skal ud her i sommer og spille. Han er et meget sprudlende menneske i sig selv, så jeg kan forestille mig, at hans hjem også afspejler det. And this is where the magic happens. Mit yndlingsrum, mit værelse. Jeg er meget inspireret af The Kardashians, hvordan de sådan interior designer deres hjem. Og så elsker jeg jo mit kæmpe spejl, hvor jeg sidder og gør mig klar. Og jeg elsker bare at have plads og et godt billede i spejlet til at gøre sig klar, så man er klar til dagen. Så her sidder jeg hver eneste morgen og gør mig klar og lægger makeup. Jeg er jo slet ikke færdig endnu med mit hjem, fordi jeg er meget perfektionistisk, og det skal virkelig være meget mere extravagant. Jeg tror jo, den her lejlighed stammer fra 1800-tallet, og der var det altså, at man havde bruser ude i gården, da det var under 2. verdenskrig, og hvad har vi? Så der er jo ikke plads ude på mit lille bitte toilet til en brusekabine, så det har jeg i soveværelset. Så jeg går simpelthen ind og tager et bad efter en lang dag. Så efter man har hygget sig, så kan man bare lige sige tak for det smut, før jeg kom ud. Det kan godt være, at det ikke er det mest avancerede mad, jeg laver, men jeg prøver mig frem. Jeg er stolt af, at jeg gør det så vildt og avanceret, som jeg faktisk gør, fordi jeg er en jomfru i et køkken. Ej, jeg bliver sådan mega insecure, fordi der bare sådan er pres på. Succes! Jeg har lavet en dej! What the fuck? Det vidste jeg da ikke, jeg kunne. Mor, please vær stolt af mig. Jeg har lavet min egen pizzadej. Det her, det er en vinderdej. Bare det, at jeg har lavet den fra bunden. Who does that these days, honestly? Sidste detaljer. Det er meget vigtigt for mig, at der er noget farve, og der er noget over the top, og der er noget extravaganza. Jeg tror, Sigmund går totalt Grand Prix, homoland og bare sådan, hvor det bare ligesom at man har tændt ild til sådan en nytårskanon, hvor det bare med festefarve. Vi skal danse! Ja! Jeg har været danser hele mit liv og undervist, og det er jo en kæmpe del af, hvem jeg er. En gang danser, altid danser. It's on. Vi skal danse, og jeg skal lære jer, hvordan I worker them hips, honey. Det er absolut ikke noget, jeg synes er super sjovt. Og så er det, vi siger højre. Venstre. Hofte. Hofte. Og så tager vi nogle arm på, så vi siger venstre arm op. Højre arm. Sving. Sving. Yes, honey. Det går simpelthen for stærkt. Sigmund, han kører fuldstændig hårdt på med en sværhedsgrad, der bare er topprofessionel. Så samler vi hænderne, stiller os, og så siger vi... Hvordan kan I det? Hey. Hvordan gør du det? Hvordan? Og så tager vi armen ned og siger, kig på min hofte. Hej. Hej. I må gerne sige lidt med. Ja, ikke herude, Niels. Her. Og så siger vi, hej. Jeg tror, du skal tage fat om Niels' hofte og så lige vise, hvordan ja. Er det er. Det? Du skal samle benene, ven. Ja, og så siger vi hofterne. Work it. Yes, yes. That's the way to do it. Slay, honey. Jeg er super imponeret af både Katrine og Niels faktisk, fordi de springer bare ud i det. Det var introen. Nej. Så skal vi til beach rubbet. Så vi siger, au, og au, og venstre ben frem jeg og støt. Jeg tror slet ikke, min krop kan lave ej, det der. Ej, venner. Jo, ja, flot, I prøver.
venstre. Yes! Du har den, Niels. Højre. Så skal man bare blive ved, så man ikke besvimer, når man bliver rundt tørset. Og hey. Og hey, ja, Katrine, flot. Jeg har ingen kommentar til Camilla. Selvfølgelig er Camilla Frederikke langt den bedste, men jeg synes virkelig også, at Niels og Katrine, de klarer det sindssygt flot. Jeg havde slet ikke troet, de ville klare sig så godt. Og så siger vi, hey, body roll snake, mens vi peger pistolerne. Ej, den er du god til. Ja, kom. Der kommer bare så mange ting, vi skal hele tiden i det der dans der, lige efter hinanden. Og så kigger jeg over på Niels, og så opdager jeg bare, at han er bedre med end mig. Det bliver mig, der er den dårligste danser. Og rundt og hey. Så træder vi højre ud, og ud, og den anden side ud, og ud. Hey! Ja! Ja! Jeg synes, Niels er for sej. Altså, respekt, at han bare stiller sig op og fyrer den af og drøber afsted. Nu drøber det. Nu kan jeg vi tror, se det, du snakkede om. Jeg tror, du lad os prøve til musik. Det her er den værste ting, du ved i mit liv. Venner, nu skal I fucking vise, hvad I dur til. Let's kick it, bitch! Let's do it! Ow! Ow! Hvis der havde siddet sådan en Blackman Remy-type og skulle give karakter med i går, så havde jeg nok fået sådan for nederst i bunken, altså det laveste tal. På en skala fra 1 til 10, der må jeg give mig selv et total. Sådan, så jeg græder jo af grin, både før, under og efter. Du børn, ja, du er det. Jeg har aldrig nogensinde i mit liv haft det så sjovt. Det var simpelthen så skidt sket. Jeg tror, jeg har ramt det på gangen for effort. Ej, jeg er virkelig stolt. High five, Tate. Wow. Commitment. A for effort. Exactly. Det siger jo rigtig meget om Sigmund og hans person, hans viljestyrke. Han alligevel er brudt ud af de der rammer der, og bare er, hvem han er. Hey, hvordan kan det lykkes dig at være jomfru stadigvæk? Ja, prøv, og jeg har det virkelig heller ikke altid særlig fedt med det. Jamen, det er fordi, jeg har været den der lille, isolerede, usikre homodreng. Du er jo røv lækker, altså. Ej, der må der være masser af tilbud. Jamen, det gør jeg også. At... Det er svært at sortere i den. Ja. Og det er ikke bare en reminiscens fra din religiøse opdragelse? Jo, det er det nok også. Ja. Det er det sikkert også. Det her med det at vente på... Præcis, vente på at leve mit liv, og vente på ikke at kysse en lækker fyr i skam, men faktisk gøre det, fordi jeg har lyst til det. Men jeg tror virkelig, det er simpelthen, fordi jeg bare kommer fra Jylland, og fordi jeg bare... Du ved, jeg har ikke fundet den rette endnu. Det er hårdt, og det er en rejse, og det er en transition. Det er ikke nu og her, det sker. Det kan være, jeg bliver 27 og 60 og bor på første halv med 30 katte, ikke? Og så aldrig har fået et pik i mit liv. Hvem ved? Jeg er så blessed in so many other ways. Ja. Det skal nok komme. Altså, jeg vil jo gerne. Yeah. Så jeg synes, vi skal skåle på kærligheden. Oh, yeah. All you need is love. And you're gonna get it. I hope so. Jeg vil gå ud og lave dessert. Nu er det desserten. Det gjorde der vist lige underværker, hva'? Ej, det er jo ligesom sådan en gammeldags soft ice. Kunne man lige putte sådan en lille basilikum nu, når vi alligevel har blandet den? Så er jeg klar med desserten. Som altså er is med bær. Shalalali, la la la, vil du spise is med mig? Ja. Bailey til dig, og Bailey til dig. Ej, nogle fine glas, du har til det. Ja, det må jeg nok. Ja. Hvad er det så, du skal bruge din tid på? Nu har vi set dig i fjernsynet med nogle lejligheder, noget reality, der er noget musik, og der er noget... Hvad fanden er du for en? Hvad skal om 5 år, hvad så? Men om 5 år, der er min største drøm at være i USA. Være succesfuld, om det er tv, om det er comedy, eller om det er musik. Så være succesfuld inden for entertainment og showbusiness, for det er det, jeg brænder for. Jeg tænker, at når man har det potentiale, som jeg har set, at Sigmund har, så kan det kun gå for langsomt med at komme afsted. Altså, han er alt for stor til Danmark. Du danser pissefedt. Du er teknisk sindssygt dygtig sanger. Og du er gudelækker. Altså,
Hvornår skal du afsted? Jeg ved det ikke. Når jeg har penge nok. Ja. Det koster 6.000 kroner for en returbillet. Ja, præcis. Jeg er sted med dig. Det er ingenting. Og jeg bliver ved med at sige det til mine mennesker omkring mig. Helt seriøst. Jeg skal afsted. Ja, ja. Og jeg kan mærke det i mit hjerte. Jeg skal afsted. Altså, LA kalder på mig. West Hollywood is waiting for me. Da jeg var 22-23 år gammel, der anede jeg ikke, hvad jeg ville med mit liv. Så alene bare det, at Sigmund har en drøm, synes jeg jo faktisk er alt ære værd. Jamen venner, tak for en fantastisk aften. Det er også takker. Jeg håber, I har haft en fantastisk aften. God tur til LA. Ja, vi ses på Hollywood-skiltet, er det ikke det, vi siger? Ej, jeg håber, at vi ses før. Det gør vi. Ja. Vi ses i morgen. Ja. Så er der til, skattepiger. Værsgo. Fast. Step up. Now work. Subscribe!